Hey! I dag der vil jeg gerne snakke om et relativt ukonventionelt emne, som de fleste nok i den henseende vil anse som at være noget, man bør holde lidt mere for sig selv eller privaten, og ikke give sig for meget udtryk for i offentligheden. Og det er det faktum, at jeg for nogle år siden fik konstateret ADHD, hvilket betyder Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Og i grove træk betyder det sådan set, at man er svært ved at koncentrere sig, man er meget distræt, og man er svært ved at færdiggøre den ene opgave, før man starter på den næste opgave. Og det satte sit præg helt tilbage til folkeskolen, hvor at man i timerne igen havde svært ved at følge med op på tavlen, hvad der skete. Det var meget lineært, det her med tekstbøger og alle de her discipliner her. Det var rigtig svært dengang. Man ville gerne ud og lege i skolegården, man ville gerne ud og lave saltoer og lave alle de ting, som bogstaveligt set alle de andre elever ikke gjorde. Fordi det, som de andre gjorde, det kedede simpelthen en alt for meget. Det der er med ADHD-patienter, det er, at vores hjerne producerer mindre dopamin, hvilket er et glædestof, som gør, at vi føler glæde i færre situationer, end andre vil gøre. Så der skal mere til, der skal ske noget mere. Vi er ofte mere energiske, vi har mere energi, som gør, at et eller andet sted vi er også mere flyvske, og vi er svært ved at fokusere på den ene ting her, med mindre at det selvfølgelig har vores store interesse. Hvis det virkelig er noget, der interesserer en, så kan man virkelig lave et laserfokus, og så bare flyve derudad. Lidt om skolen og folkeskolen. Grunden til, at folkeskolen er så svær for mange af os, som så det større billede, altså det globale billede. I 1900-tallet gennem industrialiseringen, der blev fabrikker, de blev effektiviseret, og det vil sige, at der blev simpelthen produceret flere varer, så de tog fat i nogle industrialister og nogle kapitalister, som fik stillet to opgaver. Okay, hvordan kan vi få folk til at købe flere ting, udbyde efterspørgsel, og hvordan kan vi så få folk ansat, altså arbejdstager, til at følge de her rutinebetonede arbejdsopgaver, som at være fabriksarbejde, hvor du sådan set bare skulle pakke ting sammen, og alle de der meget sådan trivielle opgaver der. Og det gør altså bare, at vi i dag lever stadigvæk i en samfundsstruktur, hvor man bare skal ud på arbejdsmarkedet og at følge de her ordre her, så vi er svært ved at se os selv som at værende virkelig prestigefyldte og være den her ressource her, som virkelig kan bidrage og virkelig har et ansvar. Alt det her bureaukrati derude gør, at mange ansatte føler sig ikke værdsat nok. Så vi bliver trods alt bedre. Dengang så man mere arbejderne som at være produkter, men i dag mere ressourcebaseret. Og det hvilket er godt selvfølgelig. Men lidt af min historie. ADHD er... I dag der skal jeg lære at leve med det. Mange har måske set på Facebook, at jeg lægger alt muligt random shit ud. Jeg producerer musik, jeg maler, jeg gør mig meget i de kreative processer, hvilket selvfølgelig er godt, fordi jeg kan godt lide at være kreativ, fordi jeg føler, at jeg kommer ind i mig selv, og jeg ser ligesom det større billede, og det hjælper mig simpelthen i tilværelsen. Det gør også især igennem meditation, at man kan have nemmere ved at falde til ro og koncentrere sig, når man har en intern samtale og konfrontere folk simpelthen. At virkelig kunne bevare fatningen og lade være med at gå i panik, fordi det er jo noget, jeg gjorde dengang. Jeg havde svært ved at føre samtaler, jeg havde svært ved at begå mig i offentligheden på grund af, at jeg simpelthen var meget hyper og var meget energisk, og min opmærksomhed den var meget, meget kortfattet. Men i dag, der har jeg det sådan set, jeg når nu et punkt her, eller et niveau, hvor jeg føler, okay, nu begynder det sgu at udvikle sig eksponentielt positivt opad. Og det er jeg glad for. Det der med at lave så mange ting på én gang, det kan virkelig være stressende af og til. Det resulterer mange gange i, at man er lidt bagud på nogle områder. Men på den anden side så er det også meget givende. Så det er virkelig svært at balancere de her ting, og det er virkelig noget, jeg skal blive bedre til. Og det er der måske også andre, som
kan relatere til. Men i hvert fald så er mine råd som ADHD-patient at blive god til at arbejde med sig selv. Især psykologi, det er ekstremt vigtigt at have et kendskab til, i hvert fald i en vis forstand. Psykologi er super vigtigt, så begynd at studere noget psykologi. Det behøver ikke at være så dybdegående, det er bare sådan basal psykologi. Og så er det altså også vigtigt, at man har at man virkelig går i dybden med de interesser, som man har med at gøre. Det vil sige, at jeg kan godt lide at producere musik. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg kan også godt lide iværksætteri mere end alt andet. Så det er det, jeg også gør mig i lige nu. Ved at starte virksomhed op, MyDeed, sammen med Patrick. Skide god ven, og virkelig værdsætter virkelig hans indsats. Det er så sindssygt fedt at arbejde med ham. Fordi han er dygtigere end mig på mange punkter. Så det er altid vigtigt at finde folk, som er bedre end sig selv, som kan løfte en op. Der er også den regel, der er 33-33-33-reglen, som siger, at 33% af tiden skal man være sammen med dem, som er dygtigere end en selv, og så 33% af den tid skal man udnytte sammen med folk på ens eget plan, og den sidste 33% skal man så være sammen med dem, som er under en, så man kan løfte op mentorships and stuff. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg skal snakke om i den her video her, andet end at stay strong og prøv virkelig at lave en struktureret agenda eller arbejdsplan for den dag for hverdagen. Det vil sige, at okay, de opgaver som du skal påtage dig, bliver simpelthen gennemført, fordi at du har en struktureret skema, hvor der står på, okay, de ting skal jeg gennemføre, så kan du strege dem igennem, eller lave fluehak for hver gang du har gennemført dem. Det gør altså bare, at især ADHD-patienter, at vi fornemmer ved at lave ting. Der skal altså være struktur. Der skal være struktur i dagligdagen. Det er også et andet rigtig godt råd. Alsidighed, det er også vigtigt, men der er altså også, der er den her saying her med, if you chase two rabbits, you'll not catch either one, tror jeg den hedder. Og det giver jo også god mening. Så det er sgu svært. Det er det sgu. Det er meget forvirrende, men man må gøre det så godt som man kan. Så ja. Jeg håber det kunne hjælpe derude. Rigtig god dag til alle. Det var lidt min historie. Ja, hej.